Hvor er jeg glad for, at vi er taget ud og spise sammen, bare os to, Lars. Så kan vi også rigtig få snakket tingene ordentligt igennem. Prøv, Lars, det er som om på det sidste, at der er et eller andet, du gerne vil sige til mig. Du har virket meget fjernskærende. Ej, helt ærligt, Lars. Efter du fik det der job nede i Føtex, jeg ved ikke, hvad der er sket med dig, men vi kan overhovedet ikke kommunikere. Gider du ikke godt være sød og tale med mig? Altså, sig noget, mand. Jeg fatter bare ikke en skid af, hvad du siger. Det lyder sådan her, latter-di, latter-dum. Lars, helt ærligt, jeg vil gerne diskutere vores forhold, og så svarer du bare med en reklame-jingle. Det er ikke i orden. Ja, du hører det rigtigt. Stop så, Lars! Hvad er det, du er så bange for at sige, at du er nødt til at synge det hele tiden? Kom så med det. Kom med det, sig det. Okay, så syng det. Så syng det, din Føtex-klovn. Det er bare fordi, jeg har været der en lille bitte smule utro. Det er jo ikke lige så let at sige latter-di, latter-dej. Men jeg har faktisk også en kone over i IKAST. Ja, du hørte rigtigt. Hele 2 koner. Fuldstændig rigtigt. Helt over i IKAST. Det har jeg sgu da vidst hele tiden. Hold kæft, du er en nar, latter-di, du er dum. Jeg knaller sgu da selv med ham ned for Fakta. Og modsat dig, så holder han faktisk meget længere. Ja, du hørte rigtigt. Han holder meget længere. Føtex er sej. De gør mere for mig.